Niklas Bendtner føler, at han leverede en god arbejdsindsats mod Chile, men erkender samtidig, at han gerne ville have vidst mere. Niklas Bendtner stod til at starte ud, da Danmark tirsdag mødte Chile i Aalborg. Nikolaj Jørgensen måtte dog trække sig fra kampen kort før kampstart, og derfor startede Bendtner inden. Rosenborg-angriberen fik første halvleg, inden han blev skiftet ud i pausen, og der var efter kampen både ting, som Bendtner var tilfreds og utilfreds med ved Danmarks spil. Det var vigtigt, vi fik holdt vores stime 13 kampe uden nederlag, red. Vi kæmpede rigtig godt, selvom Chile måske spillede en bedre kamp end os. Vi kom stadig frem til nogle store chancer, og havde vi scoret på dem, havde kampen set anderledes ud, siger Bendtner. Jeg synes ikke, vi fik godt nok fat i første halvleg. Vi fik ikke spillet nok fremadrettet, og i de første 10 minutter lignede det et meget, meget stærkt hold, fordi vi fik dem til at se rigtig gode ud. Der kunne vi godt have spillet bedre. Niklas Bendtner føler, at han fik vist en god arbejdsindsats i de 45 minutter, han var på banen. Jeg synes, jeg fik arbejdet rigtig godt under svære betingelser. Spillemæssigt blev det ikke den nemmeste kamp for mig, men ud fra betingelserne var det okay. Betyder det noget for din præstation, at du først i sidste øjeblik fandt ud af, at du skulle starte ind? Det er klart, at det ikke er optimalt, men man kan hurtigt finde undskyldninger for alle mulige ting. Boldgade kører jeg ikke så meget i, jeg synes, jeg arbejdede fint, og nogle gange lykkes man med tingene, andre gange gør man ikke. Som angriber er man også meget afhængig af at få bolden og blive spillet rigtigt. Jeg ville gerne have vist mig bedre frem, men sådan blev det ikke, og så må man bare arbejde stenhårdt, siger Bendtner. Bendtner erkender videre, at han og de øvrige angribere ikke har set specielt stærke ud scoringsmæssigt de seneste kampe for landsholdet. Mikkel@bold.dk Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.